At kunne se og høre en selvfølge for de fleste, men ikke for mig. Ikke i vores familie. Min storebror Peter blev født 3 måneder for tidligt og mistede synet og hørelsen i kuvøsebehandlingen. Hej, er du glad i dag? Ja, du skal være sammen med mig. Ja, dig og mig, vi skal være sammen. Mor, hvad tror du egentlig, der sker inde i Peters hoved? Den døvblindes verden er noget ganske, ganske særligt, og jeg tror, han oplever verden som følelsen af sne. Som varmen fra en dyne. Jeg tænkte på et kys. Nu går for det. Tak. Og den faste fornemmelse af en hånd. Nogle gange så bliver man også bare sådan overvældet nogle gange at tænke på, at jeg skal stå, du ved, helt alene en dag med ham. Og jeg ved godt, det er om lang tid, men det er bare der er sådan nogle ting, man tænker på. Det handler ikke kun om ham. Det handler også om dig. Jeg begynder at tænke på, hvad der skal ske med Peters og min fremtid. Men hvad vil det egentlig sige at have ansvaret for et andet menneskes liv? Hvilende på sine skuldre.